What's up, alle mine dejlige freaks? Velkommen til endnu en video her fra Molotov i dag med strandet merch. Så siger vi det, eller ikke, så siger vi det, men yes. Vi spiller ind på strandet, og det er jo altid dejligt. Nej. Det er når man skifter, så crapper den eneste ting op, så det er sådan lidt belastende. Det bliver simpelthen nødt til, at jeg skal have. Hvor er det? Det er mit toggle perspective der. Hvorfor i verden ikke er den ikke altid standard på F? Det er dejligt. Det der med sådan at løbe, så kan man så trykke helt op på F5. Det er snart gonna happen. Så men velkommen til. Bom, bom, bom. Så folk måske kan huske vores sidste episode, så var vi altså rimelig tæt på at rank op. Eller vi havde faktisk fået pengene til at rank op. Så den her episode, den starter sjovt nok med, kan I gætte det, at vi skal ranke op. Så jeg tænker, at vi går herind, rank op 30 mil, 3, 2, 1, boom, rank op, yes, yeah, smadret, freaking, yeah, vent, giv min guld skade. Så nu når vi er hjemvendt, så er det jo dejligt. Nu kan vi snart begynde at gå ind i prestige. Helt legit. Hvad er hjemvendt? Det er den officielle sidste rank. Så det, men jeg er egentlig, hvis ikke lige folk lige helt fattet det, så det her, det er sådan nogle, jeg har både sådan en, lige prøv at se her, strandet kasket. Jeg har også sådan en Molotov Freak for Life kasket, kopper og andre forskellige ting, og det kan man så købe på Spreadshirt. Der er et link ned i beskrivelsen. Det er ikke ligefrem verdens flotteste. Eller jeg skal sige, det er Spreadshirt-kvalitet. Hvis jeg har købt noget derfra før, så ved man desværre godt, at det ikke er verdens bedste kvalitet. Men det er okay. Så hvis man endelig synes, det skulle være sjovt, det er bare lige for at sige, så ikke noget, jeg tjener penge på. Så det er ikke sådan, at nu tjener Molle bare kasse. Overhovedet ikke, fordi at, ja, det gør jeg ikke. Det er mere bare sådan lidt for sjov, hvis folk lige skulle, hvis man vil støtte mig, så er det bedre at støtte mig ved, at, hvad hedder sådan noget. Hov, jeg har en, ved, og vi skal lige op med i stedet for. Sådan der. Så oppe ved Molotov. Ja, fordi jeg kan ikke rank op, hvis jeg er oppe, så går der ikke den fuldstændig galt i skulderen ud af, så det er sådan lidt dumt. Jeg tror faktisk, jeg har vanished. Yes, det er aktiveret super, så kan folk rent faktisk se mig. Du kan se, Pink Wolf er simpelthen her, kan jeg se. Goddag, Alec. Lad os se, om den anden herovre, den er ledig. Vi kan faktisk måske lige prøve at gå en tur hen i casinoet til at starte med. Lige for at få et casino-kit, så vi lige kan få lidt penge til at komme i gang herinde op. Give for coin keys, please. Ja, yeah, det er et nej. Hej, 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 hej. Så, men ja, det er bedre, hvis man vil støtte, så støtte via serveren, køb eller andet derpå. Jeg synes, hvis det går sjovt at have sådan en Molotov-hat, så er det en mulighed. Nu kan jeg rent faktisk købe, men det er jo ikke det, jeg skal. Jeg skal lige, fordi vi har ikke rigtig nogen penge. 0 kroner. Så det er ikke sådan helt, ikke helt. Vi har en start til dig. En start hvad? Så skal vi lige have lidt moneter her. 8.000, godt. Jeg tror, det er, kan det miste 150.000, jeg skal have for at kunne leje en hytte. Så det kunne godt gå hen og blive lidt lidt svært at få alle de penge. Nu må vi se. Sådan der. Så skal vi lige have lidt guld. Guld. Godt, 16.000. Det går nok lige lidt nok. Jeg kan også begynde at lave nogle 360 no-scope, lige for at få det lidt bedre. 16.000 igen. Okay. Altså, det er jo bedre end ingenting, ikke? Lad os lige se 360 no-scope. Okay, det var jeg ikke ret dygtig til. Come on. Nej, en for diamond, mand. Hvad får man så her? 32.000. 1, 2, 3. Come on. Kryds fingre med mig. En, yes! Hvad får man så der?
To, var der 240.000? Yes! Godt. Jamen, vi går lige med ham her, så. Det ser ud som om, at vi får en rimelig god start, så heldigvis. Så til... Oj. Au. Ja, vi skal have en... Hvis den er lejet ud, så er jeg sur. Det er den ikke, og jeg fik 150.000. You don't have permission. Flip, man. Vi skal lige... Sådan der. Hvorfor har jeg ikke permission? Okay. Pix. User. Molotov. Add. Jeg kan ikke lige se, om der sker noget. Nej, hvorfor har jeg ikke permission, man? Nå, men jeg kan gå ind og begynde at bygge her. Så har jeg bare ikke lige, hvorfor jeg ikke har permission til det. User Pex. User Molotov. Jeg har permission. Jeg får ikke... Det er som om, det ikke helt fungerer det her over. Prøv den sidste gang her. Det er en eller anden grund, så kan jeg ikke få lov til at give mig det selv. Altså, det er sådan lidt... Det må jeg lige kigge på senere her. Men nu er vi altså herinde, og det er jo dejligt nok. Jeg tænker, vi kan lige starte med at proppe... Er det dobbelt chest, det er eller hvad? Det er det. Nice, nice. Der er rent faktisk lidt ting her også. Godt. Hvis vi starter med Soul Sand her. Og er ikke noget, der er en farm heroppe? Jo. Det skifter lige ud med Soul Sand, det her. Redigerer. Start sådan der. Så fjerner vi lige noget af alt det her dejlige dirt. Så vi kan begynde at få en lille Soul Sand farm. Vi kan faktisk også bare fjerne vandet. Det har vi ikke brug for mere. Godt. Så det er faktisk en dejlig lille startgave, vi fik her. Så kan vi begynde at... og få plantet lidt, og begynde at tjene lidt penge. Penge længe, længe. Bum, bum. Sådan der. Jeg tror måske, har vi ikke gjort, der er en kist her. Så der kan vi proppe tingene i. Godt, sådan der. Så har vi det. Nu er begyndt allerede at arbejde lidt for os. Det er super. Skal vi lige tjekke heroppe, hvad der er heroppe. Der har vi vores lille hygge her. Vi har også en lille kist der. Så har vi lidt... oversigt her ud over vandet. Det er jo smukt, det er jo smukt. Så det er dejligt nok også. Godt. Ellers har vi vores lille soveværelse her. Vi har noget chest room hernede. Jeg lige prøve med den der. Så har vi, hvad har vi herinde? Det er også bare lige sådan lidt hygge, halløjse. Har vi en charting table her. Det er jo lækkert nok. Hvad har vi hernede? Der har vi kommet ind, ja. Så der har vi også noget... og vi kan smadre lidt mere, vi kan bygge her. Jeg tror også, det var pænt her på et tidspunkt. Jeg tror, der er nogen, der har udnyttet lidt, hvor meget man kan smadre. Så det kan vi skal prøve at få det pyntet lidt på et tidspunkt. Det kunne også godt være pænere. Så. Det er her, man ikke kan få lov til at bygge. Var der andre inde i den der? Lokker han ud, eller hvad? Nå, vi åbner lige døren, bare for en sikkerheds skyld, så han kan komme ud. Så har vi også herovre faktisk en lille farm. Boom. Og man kan lov til at bygge lidt også. Og så er der jo så også herude. Ja, der er også en lille bit af farm, vi kan plante lidt i. Så der er faktisk sådan en del forskellige steder. Det, man kan sige, det er ikke så samlet i den her, men den er væsentligt hyggelig, hvis du spørger mig, den hytte her, end alle de andre. Så jeg håber så bare ikke lige nogen, der når at snuppe den, inden jeg er done. Så godt. Nu er casino. Og vores hytte der.
Så skal vi se her. Så har vi heroppe. Er det ikke shoppen der, så vidt jeg husker? Det var det ikke, nej. Er det så den her, der er shoppen? Nej, det er det heller ikke. Hvor flipper shoppen hen? Åh, det er længere hen her. Det er længere hen her. Så har vi noget 3 her, kan jeg se. Så har vi noget, det er vist VM, det der ude, hvis at, jeg husker korrekt. Det kunne jeg godt tænke mig en gang for at bygge om. Jeg ved ikke, jeg synes ikke, det sådan passer voldsomt godt ind. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der tænker det, men jeg tænker, det, ja, det er lidt sjovt. Der er nogle hajhytter her. Der har vi shoppen, kan vi se. Donator shop her, som altid. Og normale shop her også. Smukt. Smukt, smukt. Så kan vi bruge, hvis vi skal have solgt noget på et tidspunkt her. Mange tak for at lave så god service. Men det var da så lidt, makker. Det var da så lidt. Nu skal vi bare lige have en lidt flere spillere ind. Man kan sige, vi går lidt ned i spillerantallet her på det sidste. Det er lidt noget lort, kan man sige. Så vi skal til at have, vi skal lave lidt flere opdateringer igen formentlig. Og vi skal lave lidt mere promo. Vi har desværre også haft lidt YouTube, der stoppet, kan man sige. Der er også været med YouTube, vi simpelthen er nødt til at lige stoppe samarbejde med, fordi at det er gået galt. Og der er måske nogle YouTubere, som ikke lige er så meget inde i Minecraft mere, kan man sige, ikke? Så det er selvfølgelig ærgerligt, kan man sige. Så hvis nu du gerne vil støtte strandet, så er det bare med at fortælle folk om min YouTube-kanal. Og de så kan komme ind på den. Jeg overvejer så lidt, om jeg skal prøve at lave sådan nogle lidt mærkelige. De her lidt mere gængse videoer, som folk de nu engang laver på YouTube. Som for eksempel køber et eller andet crap fra Wish. Det kan jeg også prøve at købe en masse mærkelige Minecraft-ting fra Wish. Eller noget i den stil, hvis man kan det. Jeg har haft lidt tidligere, jeg tror, jeg har derhjemme, der har sådan nogle små plysbamser og alle mulige mærkelige sjove ting fra Wish. Ej, det er dog godt eBay, men det er jo altså Wish, eBay. Det er lidt det samme. Altså, der er ikke rigtig nogen forskel, så det er, ja, det er lidt som det er. Skal vi prøve at se en hajhytte her. Den ser så rimelig lækker ud i forhold til de andre. Skal vi lige 681 coins. Må jeg ikke se din salgnækslov? Okay, der er en, der er åben her. Jeg kan se her, der er rimelig godt bum over det hele. Kan ikke lige finde ud af, er der noget under, eller er det bare det her? Er det fordi, de satser på, at jeg ikke må gå ud, eller hvad? Det kan jeg jo teorien godt, hvis jeg vil. Så, men prøv at se her. Bum, så kom jeg ud. Og nu kom der lige pludselig en bag mig, eller ikke bag mig, foran mig hed det vel. Bag min computer, sådan hedder det, inde i rummet her, hvis man kan høre lidt bumle. Det kan være, at man har Mollefreak-hatten på. Så kan han hygge lidt med den. Så, ellers er sådan noget andet herhjemme, men der har vi portaler. Og der er altså portaler til spawn og hajhytter. Vi havde også tidligere til normalhytter, men der var, skal man sige, der er ikke så mange normale spillere heroppe, så der er ingen grund til alle de ekstra hytter. Så det fik vi lidt fjernet, så... Yes. Her kan vi lige komme her. Så skal vi se her, så har vi shop. Hvor vi kan købe for vores coins, som altid. Det kan også være, at vi lave en video snart her, hvor vi bruger 500 coins, og eventuelt bare give ud til folk eller andet. Det kan man jo lige skrive, hvis man gerne vil. Men vi kan lige tage vores coin key for i dag. Hvorfor kan jeg gøre det sådan der? Boom, coin keys. Også slash shop ind på serveren, så kan man købe coin keys, hvis man har lyst til det. Der er i hvert fald god, hvad hedder sådan noget? Jeg får meget for pengene. Giver det bedst mening, sådan. I forhold til, at man bare skal gik hen og købe det. Fire resistance. Så. Altså. Hvad? Okay, hvad skete der? Er det fordi, vi er en anden PvP, vi ikke kan smide den? Sådan der. Så har vi fire resistance. Okay, den smed den en gang. Der gik lidt eller andet galt der. Who knows. Kunk. Hvor skal vi hen, Mark? Hvor skal vi hen? Hvad? Ah, nej! En lille lort, mand. Nå.
Er der ikke nogen, der ved, hvad det betyder? Nej, det er også godt, at det ikke ved det. Åh, der må næsten være nogen derude. Hvis I ved, hvad det betyder, så må I prøve at skrive det i chatten. Eller de skal måske ikke skrive det i chatten. De skal skrive, hvilken tv-serie det her kommer fra. Det er måske bedre. Ja, det giver ikke kæde ud, men det giver et hjerte på YouTube. Hvor med hjertekommentarer, ikke sådan, det hedder. Lød den stil i hvert fald. Så det er sådan set luksus nok. Så det. Nå, men jeg tror egentlig lige, det var denne episode. Vi fik lige tjekke lidt ud her, og det er sådan set nice nok. Nu er vi endelig hjemvendt. Nu skal vi snart til at have smadret hjemme, eller ikke smadret hjemme, vi skal have ligesom gennemført hjemmevendt, så skal vi gå prestige, og så skal vi bare flække hele strandet. Vi skal op prestige 10 før alle andre, selvom det måske bliver rimelig svært. Hvor mindre jeg venter med at release det, indtil jeg selv er klar, så kan jeg selvfølgelig være. Så er der så en masse mine her, der kan også købe adgang til nogle af dem. Emerald, mine, donate, mine, øj, den er også god her. Og sådan lidt forskellige ting. Så yes, men jeg tror egentlig bare, jeg vil sige mange tak, fordi I så med, alle mine dejlige freaks. Yeah. Indtil vi ses næste gang igen, så må jeg som altid have det fantastisk godt. Hej hej!